Velkommen til Seaborgs julefrokost. Ja. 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 Med lasagne. Og hvad får du herovre? Jamen, jeg har fået den klassiske karrysild, ikke? Nej. Det skal man jo have. Det skal man. Ja. Og hvad spiser du, Stefan? Jeg spiser lasagne med pebernødder. Ja. Nej, hvor lækkert. Jeg har åbnet den, den skal lige åbnes igen. Ja. Så er den åben brød. Ej, det er hvor godt. lækkert. Ja. Du kan ikke helt. Og jeg får julemayonnaise. Namme. Ja. Ja. Og hvad er det? Der er nogle faste traditioner til julefrokostdrenge. Hvad er det, der, når Seaborgs har julefrokost? Du fortæller. For det første så skal vi selvfølgelig have et krus gløgg. Ja. Og, Skål. Hvor er gløggen? Den har jeg her. Nej, du har... Jo. Nej. Men kunne den ikke stå inde i køleskabet? Den er i køleskabet. Jo, nede i skuffen. Nej, nede i skuffen, ja. Har du gemt den nede i skuffen? Og så senere skal vi have æbleskiver. så er der jo gløgg her. Der er gløgg, julegløgg. Ja. Ja. Og æbleskiver skal vi jo have. Vi er nødt til at smage julegløggen. Ja. Stinus, det er jo altid yes, der starter. Der er der flyer også. Det bliver lige op, der starter. Nej. Så jeg filmer det første eksempel, så den kan åbne den endnu. Jeg skal lige have åbnet. Nå ja, jeg glemmer det hver gang. Hvor er dumt. Okay, så hælder jeg lidt hernede. Ja, så plejer Jeg vi. skal ikke komplet op bord. Nej. Ja, Nej. Kan du se, hvilken farve den har fået? den er stærk i år. Hold da. Nej, øj. Jeg tror, det er fordi, det er koncentrat. Nå. Men det er også godt. Vi plejer aldrig blandet op, jo. Hvorfor drikker han ikke julegløggen rigtigt? Jeg ved det ikke. Hvad? Kan han ikke lide julegløgg? Du har jo ikke åbnet den, sagde du ikke? Stinus. Stefan, vil du ikke lige lære ham, hvordan man drikker julegløgg? Nej, Stinus bruger den. Man kan jo ikke spise det til lasagne, så den kan være, at Frederik han lige skulle gøre det. Nå ja. Han har jo lige en tom tallerken. Så kan det være, at han først... Det kan være, at det er først den 19. vi drikker gløgg. Ja. Til æbleskiverne. Ja. Nå, Ja. det er derfor ikke åbent. Nå, men er det en, der vil åbne kalenderen? Jamen, altså, jeg gjorde det jo i går, ikke? Så jeg skal jo også gøre det i dag. Ja. Nå ja. Men du skal tage 2 pebernødder først. Og det skal jeg, ja. Mus! Nej, Nej, det spiller man først Ja. senere. Det var jo den 16. i går, ikke? Jo. Ja. Den 17. Det er jo... Så hvor lang tid er det til jul nu? Så er der... Alt for lang tid. Nej, der er ikke 18 dage. Hvor er den 17. Hjælp dig. Ja! Det er jo lige i brunkagerne. Nej. Ja. Så er det faktisk brun, der skal åbne. Ja, det er det. Lige med. Nej. Hvad er det på? Hvad? Det ligner en halv kat. En halv? Nej, det er en engel! Nå, men altså, nu har jeg åbnet den her, men jeg skal jo ikke spise den. Det er godt til at tage en jætte. Ja, og her en pebernød. Og her. Og så skal vi have lidt peanut til os. Ja. Hvad med bananen? Nå ja. Ja, Nej, den får han ikke. nej, Jamen, skal vi ikke bare sige farvel og tak? Vi skal videre med vores julefrokost. det skal vi da. Ja, vi har travlt. Vi har jo så mange traditioner jo. Ja. Så 3, 2, 1. Mm.